Halløj gamers, og velkommen til. I dag der spiller vi noget Fortnite med Nufi, og det var en mærkelig omgang. Altså det startede med, at vi var inde i et game, hvor der var en, der døde. Det var sådan AI, så vi kunne kigge efter min replay bagefter, som jeg også sagde, det kunne vi ikke finde ham. Men han døde fra 816 meter. Og hvordan fanden det kan lade sig gøre, det har jeg ingen idé om. Men ja, det var først. Så gamen efter, eller to games, det ved jeg ikke, lidt efter i hvert fald. Så er vi landet, og så lige pludselig så kan vi ikke gøre en på Discord, fordi Discord det fucker. Og så sidder jeg sådan i hjørnet og gemmer mig, mens jeg ikke har Discord åben. Eller Fortnite åben, fordi jeg vil finde ud af, hvad der sker med Discord. Og så så dør jeg lige pludselig, og det tænker jeg ikke mere over. Og så nu, for han har det lidt sjovt over bagefter, for han har så spækket det der. Og så set, hvordan de bare ikke kunne finde mig, som om at jeg bare gemmer mig psyko godt. Som jeg bare, altså, og de shakedownede, og... Ja, det var lidt komisk. Og så efterfølgende havde vi nogle gode games, og så lidt efter havde vi også nogle gode games, hvor det bare gik lige så godt. Ja, I får lidt af det hele her, så bare enjoy the video. Jeg har. Which kind of wins? Jamen, jeg har godt hørt. Hvad fanden er det for en fucking fisk? En fiskeshop i dag, og så, ja, den ved jeg ikke lige, hvad de tænkte på der umiddelbart. Det kan jeg ikke forstå sådan en mening med helt præcis. Du er et okay hold. Ja. Lander du der, hvor du er prikket? Der er en, der nok er for en AI, der blev nok til fall på 816 meter. What? Jeg landede på en paraply og fløj. Okay, hvordan? Ja, det ved jeg da ikke. Er han faldet ud af bussen, når du får redeployet eller sådan noget? Hey. Hej, senior. Wait, den fik du. Hvordan fanden har han gjort det? Jeg ved ikke, det er en AI, men altså... Au. Ja, han er 10 OB. Hvad mere skal jeg gøre? Helvede. Han er meget cracked. Ja, det er vi også. Nice. Kæmpe carry. Der er flere. En om på. Der var sådan en der stor armor box, så jeg fik lige et medkit mere. Så havde der mit tredje medkit. Jeg havde boppet. Over dig. Ja, det er godt. Ikke pump. Jeg er nødt, jeg skulle have mit våben i mit rigtige slot. Vi vandt byen! Yeah, let's go! Så kunne det være fedt, hvis der så stod hver gang, der var der flere. Vi er ikke under byen nu. Han er måske lidt ligeglad med dig, ham der. Han har sgu ikke skidt. Det er trigger discipline, det der. Det er det. Vi burde få et eller andet badge nu, hvor der stod Kings of Squid. Ja. Ham den ene, han... Ja, han er bedre på mig. Wait, eller ham den anden. Okay, ham den anden er ikke en game umiddelbart, men... Ja, den er oppe i hans box, så jeg regner med, at jeg kan komme ud der, det kunne jeg ikke. Godt, at jeg kan se den, fordi de er jo for langt væk. Det er måske det der problemet. Nå, ja, jeg kunne se dem der her i nærheden. Wait. Kom der nakket også, hvor fanden landet han den? Nå. Ja. Prøv at høre, man er i lobbyen, kan vi finde ham der? Det var Panda Klev. Det var Klev Panda en der. Ham der. Jeg så bare ikke noget med fall her. Er det lidt irriterende, at man ikke kan se det? Vi kan godt finde ham. Ja, så skal vi finde ham i lobbyen, men så tror ikke, vi kan... Ja, ja. Kan man så... Det kan man alligevel. Hvor var han der? Nå, det var ham. Det var sgu da... Det var ham, der stod og dansede i lobbyen med Liverpool. Wait. Jeg skal blive på ham nu, eller skifter den over, fordi han er for langt væk. Wait. Ja, den skiftede. Nej, han left. Nej, what? Jo, det er fordi han er for langt væk. Så kan man ikke se det. Jeg kan ikke finde ham. Oh, er det her? Nej, det var dig. Ja, muligvis. Jeg tror sgu ikke... nu, jeg tror ikke, han er her. Stop dig, den. Det er meget bedre, når man ikke hører musikken, om man selv skal lave den. Det gør det bare mere spændende. Virker det? Det vil... Jeg kan se, du... What the fuck? Wow, disrespect. Nå, Det var bare en, der stod i... Jeg stod bare i et hjørne og var FK der, og så bare en, der kommer og nakker mig.
Ja, men så du, hvor lang tid det tog? Jeg så ham ikke. Altså, så ham først, når Nå, fordi jeg var helt over hos dig. Ja. Jeg første ham, du nakkede. Så kom der en over. Så dræber han mig, fordi jeg også lige fifler med, jeg er heller ikke ind i spillet. Ja. Så hører jeg bare skud, så prøver jeg nu at komme ind i spillet, så var jeg bare nok. Så shaker han mig. Og jeg står lige ved siden af dig, men du står bare der. Så han kigger den forkerte vej, så han kunne slet ikke se den der prik der. Så han tændte bare rundt og kunne slet ikke finde dig. Wait, what? Han kommer der først. Så jamen, jeg har også godt gemt det, synes jeg. Han kigger på mig, og han ser mig ikke. Og så løber han. Og det er hans teammate, tror jeg, der kommer der. Han har set prikken. Og fordi han er mega dum, så det kill, det er hans. Nej. Wait. Nej, og der var jeg, Wait. Fuck, han er langsomt. Holy shit. Pushman, jeg lander på den her specielle kiste. Den kunne jeg lige spot, at der var der. Ham her lander også på en speciel kiste, så jeg pikker ikke så ham. Golden Scar. Jeg lige, er de begge to derinde? Jeg ved ikke, jeg bruger min nade på det der. Han cracked. Han er nok. Au. Suicide han lige med en gascan. Jesus Christ on a scooter bike. He is crazy in the head. Wait, hvor er Dommy? Han ser vi. Han er herovre. Dommy, han svømmer. Oh. Ui, oh, det var ellers en fin landing, den der. Stuntman Ojo. Ja. Wow! What? Get joined. Get joined. Ja, bitch. Get joined, you good. Jeg holder. Ja, jeg ved ikke om den. Hold lige om lidt der. Gør en i busken. Det er som om de har set den. Cracket den ene. Ja, og jeg de samme team måske samme skin på. Nok den ene. Og de er ikke samme skin. De er bare juleskin på begge sammen. Han er skidt 72. Han kører på jorden. Wait. Og det var normalt kist. Baitet. Ej, der er to, er der ikke? Nej. Det er og det er den anden kylling. Der. Wow. Det kan godt være, det er hans teammate. Hvem ved, så gør han er forvandlet. Jeg prøvede. Den skal prøves. Og der er to. Okay, så er det ikke den anden, ikke være bange. Men der er også en kylling. Bare lige et top. Jeg ved ikke, om du... Nå, nice, okay. Ja. Så godt serverer det. Ja. Shockwave, du er ham væk, eller? Nej, han er cracked. Shockwave væk, hvis der. Han er alene, så bare væk med. Det var ikke nok power på det. Han har bare sådan en hold i bund type. Det var jo lidt scary til det. Åh, jeg hader bare sidste zone her i det her område. Det er så skuffet. Hvad er en her? Jeg fik lige en guld på mig af Jonesy. Du er bare en hacker. Men så er det lidt ærgerligt, når det er tidspunkt, når jeg allerede har en lilla. Men altså, en guld er det også udmærket. Hvor mange hold er det så her? For satan. Puha! Hvad så? Jeg skulle trykke på mappet. Og så sætter jeg bare autorun på, så vil jeg løbe ud over kanten. Skal lige få lov til at bruge nogle mats. Ja. Ja. Det havde været en uheldig måde at dø på. 130 på en. Nice. Han er low. Han er fucked. Han er low. Det er også bare OP, bare kunne skyde ud af zonen. Ja. Jeg holder bare den ene ude. Ham er cracked. Ham dernede er også cracked. De er begge to ude i zonen der. De må dø. De to sidste ude i zonen. Du skubber ham lige. Er nok. Jeg havde også skubbet ham ud. Jeg havde selv skubbet ham ud. Nå, okay. Okay. Jeg stod bare tyret i de der to ude. John Wickerman og Ja, har jo gang med en shockwave boot. Det er altså... Det er strong. Og det er guf, så længe man den, der har shockwave boot. Jeg ville være meget irriteret over det. Også fordi, at de hele tiden løb på kanten af zonen, så de kunne kun løbe sådan direkte mod mig. Der var ikke sådan flere veje, de kunne vælge, så jeg skød bare lige foran deres box. Ja, det er det. Altså, så må de tage soul damage eller prøve at undgå den. Ja, altså rangen på den er åndssvagt.
Det burde altså, at man skulle ramme altså meget, meget, meget tæt på, for man ligesom kan skubbe. For det er ja, også det. Altså, de kunne godt gøre sådan, så man... Hvis man selv blev ramt af den, fløj man så langt, som man gør. Men hvis andre blev ramt af den, så var det bare sådan impulsagtigt. Ja, altså sådan den længde. Mere som, at man skal ramme tættere på, før man rammer folk. Nå, ja. For det er det med, at man kan stå i en boks ved siden af, og stadig skubbe til en. Det er jo bare, altså, så det kræver ikke ret meget aim. Men hvis man sådan skal ramme lige omkring fødderne, så er det fair nok, at den skubber lidt. Ja, det er, jeg ved, altså... Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænker, det første skal, det er at kigge under hendes kjole. Du er en dirty. Nej, det er for at viske det dirty. Hvor fuck er Fingshot? Nu er jeg død. Hvem er det? Det er jeg. Det var skidt. Hvorfor pusher han mig der? Kæft, jeg fik et chok. Åh, oh, ja. Ej, så skal du ramme ham i hovedet, jo. Ja, damn. Hvordan må man nogensinde kalde ham? Birita! Åh, oh, det var et headshot. Sådan der? Ja. King Koala, du nakker det. Det var nok en ja, men det er fint. Det var stadig i hovedet. Og det er rigtigt. Det er rigtigt. Og det var faktisk svært at nakke jeg, så... Nu fordi de finder mig aldrig, det var roligt. Det er bare bedste spot i EU. Jamen det er det altså. Hvem vil ligge i vejen for? Jamen det er fjort. Et shotgun skud. Nice! Maiden! Oh, he good! Oh, he good! Hvad er der her? Andre bare den. Kommer ikke ud, hvis du går på form. Ja, vil du stå den der længe? Crack ham derop, face stinken! Hvad er den der? Død en! Det er lige om jeg har noget lov. Skål. Det var et hold. Nice. Der er et hold med, wow! Uha, jeg skal ikke bygge der! Og der er mere end et hold. Nice. Nice. Masser lige. Han har bare taget sin ven og løbet, eller? Jeg havde super sjovt. Jeg synes, han var meget bag den der, og du skadede ham for rigtig meget alligevel. Ej, jeg kunne se, at det er toppen af hans hoved, da. Jamen, du skal ikke skade... Jeg synes bare, der er nogle gange, hvor man skader meget mindre, hvor man kan se hele hovedet. Ja, det er nok. Hvad kan man dække lave? Jeg er jo kæmpe bål her. Jeg cracker ham ind i. Jeg ved ikke, hvordan jeg rammer ham igennem vinduet der, men... Altså, fair nok. Åh, helvede. Okay, ja, han er død, men det var da slet ikke helt kønt. Vi missede begge to rigtig meget. Han skar. Knocked. Nice. Den anden er i den der boks der. Cracked. Han er givet. Ja, nice. Ja, han er død. Nice. Det er nogle gode games, vi har. Altså både nogle, vi vinder, og nogle, hvordan bot, der dør på 800 meter, og... Nu må vi Discord crasher, og... Og vi kan snakke sammen, og det hele var godt. Og her, tre minis. Og så er der et stort skold i den der. Ja. Stærk. Han kom i deres hus, eller hvad? Wow, oh, god. Ja, det er godt. Der er et andet hold hernede, den ene er crack for det andet hold. Jeg skal lige have færdig, at bombe ham her. Han har både en big pump og en P90, det er what the fuck. Han er oppe på taget. Ja. Der er en bedre fight lige hernede. Klar, vi kører ind i dem. Okay. Jeg rammer dem. Oh, de rammer også. Ja, der vælger jeg sgu lige køde om den der. Det er fint. Det skal i den næste runde. Det er, yes. Det er en god idé det her, synes jeg. God to HP. Det er, ja. God. Lige at bygge en væg der måske. Ja, så. Der er også nogle væg. Det er en god hyggetur det her. Det er meget bedre. Det er af for fanden. Vil du også... Vil vi snakke begge to?
I dobbelt guder os de andre spektro. Gør ikke nok damage. Gør mere damage. Holy fuck, der er mange biler, mand. Jeg dør af ild her, tror jeg. Jamen, det gør jeg nok også. Stop med branden. Ja, der er mere end et hold, derfor. Okay, så de skød på samme tid, og de ramte os begge to med en bue. Ja. Holy shit. Det er collateral. jeg skal ikke reporte ham for... Nej, det dog ikke. Det var en spændende køretur ellers. Ja. Ja, det var sgu... noget. Mm? Ja. Er der nogen med dig? Nej. Så kommer jeg lige ned. Mindre det er dig, der... Jeg er med dig. Ja. Jeg er med mig. Yes, jeg er med mig. Hvis vi bare er ved os selv, begge to. Det er rigtigt, så er det bedst. Kan du lige kaste næsen over? Lol. En dag, når du siger, at jeg skal kaste næsen over, så kommer jeg til at kaste dem til dig, så er du sådan... Hvorfor kaster du dem? Jesus Christ, hvor er en scooter? Giv nok. Han dør ham der. Ja, den ene er ved i bilen. Jeg ramte ikke en, der stod helt stille her. Oh my god. Der ramte du. Han skød en fucking gaskan. Gamer. Lige der. Ja, jeg kan også se ham. Bare døde ham. Han er død. Nice. Jeg døde ham. Og vi skal måske ikke bevæge det. Vi står bare her. Det er mere spændende. Vi begynder at bygge træ, så brænder det alligevel bare. Tak med Mr. Man her. Det kan være, hvordan vi skal gøre det ham også. Ved du, hvad man kalder assistenten til... til coconut? Nej. The coconut. Wow. Det var faktisk lidt dårligt. Hvad for ven? Det ved jeg sgu da heller ikke. Bedre end det måske. Men det er også at sætte stort, kan jeg også sige. Okay, det lyder faktisk rigtig meget, som om der er nogen, der skyder. Okay. Kom igen. Lad være med at komme igen. Jeg bruger sådan noget også foran. Det er altid minis. Ah, den kan vi godt bruge flere. Du kan også bruge big shield. Jeg skal snakke med ham først, ellers giver han noget med mig. Du snakkede med ham. Jeg fik mig. Ja, han giver altid mit hold minis. Nå. Du bare... Jeg er da bare givet ind. Ja, det er fedt. Nice. Fuck, hvad er noget der? Okay. Ej, det er uheldigt. Ja, det sluttede ikke lige så godt, som det startede. Men sådan er det. Altså, der er faktisk nogle meget gode games ind imellem ved det her også. Om det er, der ikke kunne finde mig. Og det var bare en mærkelig... Ja, og det er ærgerligt, at man ikke kan se replay ordentligt. For jeg kan godt se, hvordan fanden han døde 816 meters fall damage. Det er godt, det var en AI, men stadigvæk. Det er altså lidt nysgerrig omkring, men det... Ja, det kan man bare ikke se, for det har ikke været nærheden af mig. Det er lidt ærgerligt. Men tak fordi I så med på den video. Hvis du kunne lide den, smid den meget gerne et like og abonner på kanalen. Lad os sætte stor pris på. Og så må vi bare have en rigtig god dag. Hej.